du ikke meget forbi? Jeg holder den her kurs. Ja. Det her vand, det er fuldstændig billede. Ja. Godt, se.
Med det formål, at skulle tage den med her med noget forbrød med det. Har du købt den til det her også? Ja, det var sådan min undskyldning for den. Ja, okay. Det var bare lidt nemmere, dengang den var klistret fast. Nu bliver det ved med at fange.
Fuck.